Master Utrolig. Halløjsa derude. Jeg hedder Master Utrolig, og i dag skal vi tage et kig på 10 ting, du ikke vidste om den danske YouTuber Flamesman One. Før vi går i gang, skal du lige huske at like videoen og subscribe, hvis du gerne vil se flere videoer som denne. Det vil nemlig gøre mig utrolig glad. Husk, at der også kommer en quiz i slutningen af videoen, og en tilfældig person med alle svarene rigtige i kommentarerne får et shoutout i den næste video. Men ikke mere snak. Lad os da bare komme ind i videoen. Fact nummer 1. Flamesman Ones rigtige navn er selvfølgelig Simon, og hans efternavn er Langhoff. Han blev født den 15. december 1995, hvilket gør ham 25 år gammel og giver ham stjernetegnet Skytten. Skytten er en eventyr, som sætter stor pris på frihed. Hun forpligter sig gerne, men vil have en form for frihed i sit liv og kræver rum og plads. Hun har et optimistisk livssyn og er fuld af overskud og spreder godt humør, hvor hun kommer. Passer denne beskrivelse til Simon? Det må I hellere skrive i kommentarerne, hvorfor eller hvorfor ikke. Fact nummer 2. Simon startede kanalen Flamesman One den 1. september 2008. Det betyder altså, at han snart har været på YouTube i 13 år. Måske er hans kanal endda ældre end nogen af jer, der ser med på denne video. Hvis du er under 13 år, så like videoen, og hvis du er over, så like den alligevel. Han startede egentlig bare sin kanal for at dele videoer med sine venner, da han bare kunne sende et link til dem og vise videoerne til dem. Hans første videoer er meget skøre, men sjove, så jeg anbefaler helt klart, at du lige tjekker dem ud, når du har tid. Nogle af jer helt oldschool folk, der var på det gamle danske YouTube, kan nok godt huske videoen ved navn Hej, jeg hedder Ip. Simon har lavet en hurtig og langsom version af videoerne, og har fået flere visninger end den rigtige video. Ellers lavede han sketches med sine venner. En af hans lange serier hed Nyhederne. Fact nummer 3. Noget folk spekulerer allermest på er, hvorfor Simon hedder Flamesman One. Det virker jo lidt random. Oversat direkte fra engelsk betyder navnet Flammermand 1. Men hvad Simon i virkeligheden prøvede at sige var Brandmand 1, men eftersom han var et lille barn, så ja, blev det jo ikke helt sådan. Flamesman One lyder dog stadig godt, men hvorfor var der en i slutningen af navnet? Måske var det fordi, at Flamesman brugernavnet allerede var taget. Fact nummer 4. Simon voksede op og bor i øjeblikket i hovedstaden København. Folkeskolen han gik på hedder Hillerødsholmskolen. Der gik han i perioden 2002-2012. Derefter gik han på medieskolen i Lyngby i et år, og det var der, han fik mange af sine færdigheder som filmskaber. Fact nummer 5. Simon er ca. 181-187 cm høj og vejer omkring 57-58 kg. Der er jo ikke så meget at gøre med denne information, men for superfans kan det altid være en sjov ting at vide om sin yndlings-youtuber. Fact nummer 6. En af Simons yndlingsbands er My Chemical Romance, et alternativt rockband fra New Jersey. I kender nok deres sang Welcome to the Black Parade. En af hans yndlingssange er Goodbye a Secondhand Serenade, så nu ved du i hvert fald, hvad du skal synge til Simon, hvis du møder ham i virkeligheden. Men alt i alt kan han lide alt slags musik og alle genrer, både blød og hård. Hvis bare det lyder godt, så kan du være sikker på, at Simon lytter med. Fact nummer 7. Flamesman One har i øjeblikket 156.000 abonnenter, hvilket gør ham til den 162. største danske YouTuber. I alt har han utroligt 63 millioner visninger, hvilket er 10 gange så meget som der er folk i Danmark. Meget vildt at tænke på. I alt har han også 536 videoer på sin kanal, hvilket også er super imponerende. Det betyder, at han har været flittig og produceret mange videoer til hans fans og venner. Fact nummer 8. Simons yndlingsskuespiller er Johnny Depp. Johnny Depp har du nok set før i ikoniske film som Pirates of the Caribbean og Charlie og Chokoladefabrikken. Med sådan en energi og humor på skærmen, så er det heller ikke svært at se, hvorfor Johnny Depp er Simons yndlingsskuespiller. Fact nummer 9. Simons yndlingsfarve er sort, gul og hvid. Med disse farver er der mange ting, som Simon måske vil betragte som geniale. Måske er han stor fan af The B-movie, gule flannelskjorter, måske går han med disse sko, eller måske er han bare fan af det gamle russiske imperium. Hvem ved?
Fakt nummer 10. Simons yndlingsmad er... Er I klar? Burger, pizza, laks, flæsk, frikadeller, koteletter og næsten alt andet mad. Som I nok har gættet, så elsker Simon mad. Og hvem gør ikke det? Hvis du har en yndlingsmad, så skriv det ned i kommentarerne. Simon har selvfølgelig også en sød tand. Hans yndlingsslik er surt slik, altså de slikstykker med surt sukker udenpå. Hvilket tilfældigvis også er min yndlingsslik. Nam nam. Jeg ved godt, at jeg sagde 10 ting, du ikke vidste om Flamesman One. Men vi har lige ramt 1000 subscribers, og jeg vil bare gerne sige tak. Så her får I altså 5 lynhurtige bonusfacts om Flamesman One oven i købet. Se, det er jo luksus. Bonusfact nummer 1. Simon drømmer om at flytte til LA, og det kan godt forstås, da han er rigtig dygtig, når det kommer til film. Så Hollywood kan måske være det rette sted for ham. Bonusfact nummer 2. Simon spiller også det populære computerspil League of Legends. Det er ukendt, hvad han hedder og hvad for et rank han har, men måske er det højt. Bonusfact nummer 3. Simons yndlingsshow er Fanget i udlandet. Showet beskrives som den mest spændende og dramatiske serie på TV, med 10 historier om stoffer, bedrag og dramatiske forfald. Bonusfact nummer 4. Simons yndlingsquote er Fall down 7 times, get up 8. Altså fald ned 7 gange og kom op og stå 8 gange. Og det femte og sidste bonusfact er måske det mest ligegyldige fact, du kommer til at høre. Men når Simon går i bad, så tager det mellem 10 minutter og en time. Det er fordi han nogle gange kommer op med sindssygt gode videoidéer, og så kan det jo være svært at forlade badeværelset. Men det var alle facts, jeg havde for jer i denne video. Men gå endelig ikke, for nu kommer den utrolige quiz, hvor du kan vinde et shoutout og teste om du er en ægte Flamesman One-fan. Er du parat? For nu skal jeg se, om du har lyttet godt med. Lad quizzen begynde. Spørgsmål nummer 1. Hvornår startede Simon på YouTube? A. 2007, B. 2008, C. 2009. Spørgsmål nummer 2. Hvor mange visninger har Simon cirka i alt i øjeblikket? A. 63 millioner, B. 77 millioner eller C. 51 millioner. Spørgsmål nummer 3. Hvor meget vejer Simon? A. 52-53 kilo, B. 57-58 kilo eller C. 55-56 kilo. Spørgsmål nummer 4. Hvad er Simons yndlingsfarver? A. Sort, rød og hvid, B. Gul, hvid og mørkeblå eller C. Sort, hvid og gul. Og det allersidste spørgsmål. Spørgsmål nummer 5. Svaret på dette spørgsmål kan ikke findes i denne video, og kun superfans kender svaret på det. Hvad for et usædvanligt kæledyr har Simon? A. En skildpadde, B. En slange eller C. En fugl. Har du alle svarene? Godt. Så skriv dem ned i kommentarerne. Jeg vil så vælge en tilfældig person, der har alle svarene rigtigt, og give dem et shoutout i næste video. Husk at like, subscribe og slå klokken til, for at gøre din chance om at vinde meget større. Held og lykke til alle deltagerne. Men ellers var det alt for denne video. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du så med, og hvis du har et eller andet emne eller person, som du gerne vil have, jeg skal lave en video om, så skriv det ned i kommentarerne. Og så kan det nemlig være, at din idé bliver valgt. Men ellers siger jeg tak, fordi I så med, og vi ses i den næste utrolige video.